Goddag og velkommen til Los Professores Mikkel, Stine og Anjas laboratorium. Vi vil nu lave et gen. Vi vil nu bestille det ved hjælp af vores computer her. Vi starter med at indsætte en promoter. Vi tager bare den første, ADH1, hvor vi hernede kan se, hvilke sekvenser den koder for. Derefter så tager vi et ribosom, og så et startkodon. Så tager vi en proteinkode. Vi skal så lave insulin, og derfor indsætter vi insulin analog 1. Derefter så tager vi stopkodon, hvor vi til sidst så tager en terminator. Det kan man ikke gøre i virkeligheden, men nu kan vi på det her virtuelle laboratorium. Vi bestiller genet. Hvert gen koder for at kunne lave et bestemt protein. Og det gen, vi så modtager nu, er kodet for at lave insulin, men er resistent over for antibiotikum. Vi går nu til vores arbejdsbord. Og vi starter så her med at tage en pipette og sætte en ren, steril pipettespids på, og tage gærcellerne herop og tilsætte dem til elektroshockeren. Derefter smider vi pipettespidsen ud, og så tager vi en ny for at adskille tingene, og så tager vi det bestilte gen, som koder for dannelsen af insulin, og tilsætter også det til elektroshockeren, og så smider vi pipettespidsen ud og sætter den på plads, og så starter vi elektroshockeren. Grunden til, at mange celler ikke kan optage fremmed DNA, er, fordi de har sådan en form for forsvarsmembran. Derfor giver vi dem et elektrochok, der giver dem et kortvarigt elektrisk felt, hvorfra de så kan optage det nye gen eller DNA-strengen, som koder for genet. Her ser vi så DNA-strengen og gærcellen, hvordan gærcellen ved hjælp af et elektrochok åbner nogle huller, hvor så DNA'et kan smutte ind. Nu vil vi gå lidt mere i dybden med, hvad der sker inde i gensplejsningen. Her ser vi cellen. DNA'et transkriberes i RNA i cellekernen, hvor RNA'et så translateres til proteinribosomerne. Det vil vi forklare nu. Først ser vi de to DNA-strenge, der ligger indeni, som danner den normale DNA-streng for cellen, altså gærcellen. Den kører igennem det her enzym, der så splitter den i to. Derefter kommer der noget, som aflæser den her og danner en magen til transkription af kæden. Her samles den og dannes til en ring, og så afklipper man det unødvendigt stoffer. Resultatet bliver så vores mRNA. RNA'et har flere roller i cellen. Det foldes til ribosomer, og ribosomerne oversætter mRNA'et til protein. Her ser vi mRNA'et, som så skal igennem ribosomer og oversættes til et protein ved hjælp af de her tRNA, som overfører aminosyre til ribosomerne, som så bliver til en aminosyrekæde, der foldes sammen til et protein. Her ser vi, at mRNA'et sætter sig fast i ribosomer. Her kommer så tRNA'et og sætter sig fast der, hvor det passer, hvorfra der så kommer en aminosyre, der fletter sig sammen til en aminosyrekæde. Det er bare sådan generelt, så det er ikke lige præcis disse proteiner, der bruges til insulin. Her tager vi pipetten og sætter en pipettespids på. Og så tager vi den her over til elektrochok, hvor vi har nogle gærceller, som indeholder proteinet. Og til det tilsætter vi så til petriskålen og tager en ny pipettespids og tilfører antibiotikum. Og det vil så gøre, at de gener, vi kan bruge,
de bliver, og dem vi ikke kan bruge til noget, de bliver slået ihjel. Fordi at de gener vi har, de er antibiotikumresistente. Herefter tager vi petriskålen, og så tager vi den ud, og så sætter den i varmeskab i 24 timer. Når vi har haft den i varmeskab, går vi tilbage til arbejdsbordet, og så her der tilsætter vi, så tager vi cellerne her fra petriskålen og tilsætter til reagensglasset, hvor der er vækstceller i og antibiotikum, vækstmiddel i og antibiotikum, og tilsætter det til varmeskabet. Også i 24 timer, og det gør vi for at få flere og fremskynder processen. Vi tager så her kanylen og tilsætter og hiver vores dannede proteiner eller insulin og tilsætter det til fermentoren eller fermentoren, hvad du vil have, vi kalder det, Rasmus, og tilsætter det til fermenteringstanken. Og så går vi ind i kontrolpanelet og indstiller temperatur og pH-værdi. Da vi er interesseret i at få et størst muligt produkt, så indstiller vi pH'en til 4,0 og temperaturen til 28. Og vi starter den. Og vi kan stille og roligt se, at i takt med at substratet falder, stiger biomassen og produktet. Og dette vil vi opnå hurtigst muligt, og det har vi så gjort på de 24 timer og 30 minutter. Vi går så tilbage og suger så herop ved hjælp af kromatografi udstyret til proteinoppresning, så vi kun får rent protein, det vil sige insulin, op i flasken. Her tager vi så kanylen og opsender det rene insulin. Vi går så over til vores testmus for at se, om vores forsøg er lykkes. Først kigger vi lidt på teorien bag, hvordan insulin virker. Vi har valgt at tage figur 8,1 for Novo Nordisk diabetes og insulinhæfte, hvor vi ser, at udsiden kan vi se blodbanen, hvor i at vores glukose den løber. Glukosekoncentrationen, det vil sige vores blodsukker, måles af, hvor stor glukosekoncentrationen er i vores blod. Når vi frigiver noget insulin, så vil det optages på de her insulinreceptorer, der sender et signal til vores glukosetransportører. Glukosetransportøren vil så søge ud mod cellemembranen og optage den her glukose, der ligger i blodet. På den måde kan vi justere vores glukosekoncentration ved hjælp af vores insulin. Hvis glukosekoncentrationen bliver høj, så giver vores krop selv signal til at danne og udskille det her insulin til kroppen. Okay, her har vi en mus med diabetes, hvis blodsukker ligger på en cirka 7 stykker lige nu, hvilket er et normalt blodsukker for en diabetiker. Her så giver vi den en flaske med saftevand, og vi kan se, at blodsukkerkoncentrationen i minimol stiger kraftigt. Giver vi den her efter noget insulin, begynder det at falde. Og det er bevis på, at vores insulin virker. Giver vi den mere sukker igen, stiger det. Og mere insulin, så falder det. Og nu giver vi den insulinchok.